Hej, hej. Hej, kære børn. Har I hørt historien om Kirsten og Kroko? Nej. Har I ikke hørt den historie? Ja. Det håber vi. Ja. Men vi vil gerne lave en lille teaterforskning til jer i dag omkring Kirsten og Kroko. Men inden da, så vil jeg selvfølgelig gerne lige præsentere jer for holdet. Hvis vi starter her, så har vi Lotte. Hej. Hun skal spille Kirsten. Og så har vi Kroko. Ja, det er Oscar, der spiller Kroko. Vi har Sabine, som spiller Haren. Og så har vi Thomas, som spiller Reven. Og jeg hedder Ilkjær, og jeg spiller Uge. Sidder I godt? Ja. Er I klar? Så lad os gå i gang. Ja. Hej børn. Hej. Er I også i skoven i dag? Det er altså også en virkelig god dag at være i skoven på. Prøv at se. Solen skinner. Og fuglene, de synger. Men, hvad nu det? Det lyder som et snyft. Det kommer herovre fra. Skal jeg gå over og kigge? Okay, lad mig komme. Okay, hej. Er du okay? Anderledes. Det er da fjollet. Jeg vil gerne lege med det. Det ser sej ud. Jeg hedder Kirsten. Kom med, så kan vi lege. Ja. Og så er der nogle hund. Ja. Prøv at se. Jeg hører fuglene, der synger også. Er det dejligt? Hyggeligt. Hvad skal der? Det var godt. Færdig? Lotte? Hey, skulle vi ikke tage og bygge en kugle? Vi kan lege i. En kugle, det var en god idé. Vi finder nogle grene. Hvad med den her? Prøv at se. Den er god. Kan vi lave noget på den? Så kan jeg gemme mig inde i den nemlig. Det var en god idé. Ja. Og vi kan bage mudderkær til skovfest. Mudderkær. Ja. Lad os gøre det. Se her. Var det godt. Og jeg skal altså være mål med. Hey, hvad laver en krokodil i vores skov? Nej, for du skræmmer de små dyr. Jeg vil altså ikke skræmme nogen. Jeg vil bare gerne have nogen at lege med. Prøv at høre, han hedder altså Kroko, og han er min ven. Han er rigtig sød og sej og sjov, og han passer på mig. Kroko, Kroko, væk med dig. Du er ikke særlig sej. Kroko, Kroko, væk med dig. Du er ikke særlig sej. Kroko, Kroko, væk med dig. Du er ikke særlig sej. Og du er garanteret også farlig. Og ved du, hvad han også er? Han er faktisk rigtig ensom. Han har ikke nogen venner. Har I måske nogensinde prøvet at være alene før? Måske har vi været for hurtigt til at dømme Kroko. Og ikke vil lege med Kroko. Jeg troede, du var farlig og ville spise os.
lover, at jeg ikke vil spise nogen. Min livret er faktisk vingummi og flødekarameller. Jeg vil bare gerne have nogen at lege med. Ved du hvad, Kroko? Jeg elsker også slik. Og det allerbedste, jeg ved, det er skumfiduser. Er der nogen af jer, der kan lide skumfiduser? Ved du hvad, Kroko? Jeg elsker chokolade. Kan I lide chokolade? Og se noget der, sagde hun er rigtig sød. Spiser chokolade. Jeg elsker flødeboller. Jeg elsker flødeboller. Flødeboller er bare det bedste i verden. Elsker I flødeboller? Vi skulle have noget at spille fodbold. Nej, vi skulle spille fodbold. Jeg skulle være målmand. Nej, vi skulle spille fodbold. Kroko? Ja. Skal man ud og spille fodbold? Og så tænker vi på, om du måske vil være med, fordi det er faktisk sjovt at være rigtig mange sammen til at spille. Det vil jeg gerne, men jeg har aldrig prøvet at spille fodbold før. Nej, det skal du ikke tænke på. Det er ikke farligt. Okay, så lad os prøve. Ole vil være målmand. Ole vil være målmand. Nej, Ole, jeg har hele tiden sagt, det er mig, der skal være målmand. Altså, prøv at høre her. Ole og Rev, det er det samme med jer hver gang. I kan bare begge to være målmand. Men det er ikke en god idé. Det var en rigtig god idé, Kirsten. Så lad os spille. Værsgo. Så sparker man sådan her. Spark. Spark igen. Spark. Slut. Hvor har vi hygget os, og nu er vi alle sammen venner. Det er så dejligt. Og vi har lært, at det slet ikke er så farligt at være forskellige. Det er faktisk rigtig sjovt at få venner, som ikke ligner en selv. Og vi ved jo godt, at alle sammen er rigtige venner. De leger sammen, og de hjælper hinanden, ikke? Jo, det gør det. Her i Kløverskoven er der plads til alle. Kroko, kom og leg. Du er faktisk rigtig sej. Kroko, kom og leg. Du er faktisk rigtig sej. Ja. Og I er et fantastisk publikum. Ja. Og du er en, der blev helt ked af det også. Det skal du ikke blive. Det må I ikke. Og tak fordi vi måtte komme og spille her. Velbekomme. Og jeg tror godt, hvis man har lyst, at man må gå hen og hilse på dyrene derovre. Meget gerne. Ikke? Er der nogen, der har lyst til at komme hen og sige hej til Kroko, eller uglen, eller reven? Det må man gerne. Jeg tror, Valde gerne vil, men han blev lige sat ned. Vi kan også spille fodbold. Ja. Men det må se varmt ud her. Det er varmt, helst på i dag. Det er lidt sneerne. Må jeg stoppe?